det her det isvand, og taberne i den her video her, de skal det her ud over sig. I den her video skal vi lave nogle specielle udfordringer. Vi er to hold, og vi skal dyse mod hinanden. Mit hold, det er hold Spejepelserne, og det andet hold er hold Sylla. Så vi har en liste med 10 forskellige tomands yoga-positioner. Fra 1 til 10, hvor 1 er lettest og 10 er sværest. Og så dem, der kan lave de forskellige øvelser hurtigt, de vinder så. Dem med mindst point her til sidst i videoen, de kan så have en spand med is ud over sig. Den må vi give til Team Spejepølse. Ja! Yeah! Nej, hvad? Så løg, altså. Ikke fair. Vi var bedre. Ja. Det er 2-0 føring. Hvad? Hvordan går det, gutter? Jamen, det går da, som det skal. Altså, vi giver dem en føring, og så catcher vi op bagefter. Ja, men det er også en vild comeback. Forhåbentlig. Hvad? Oh my lord. Fuck, vi lige ben. Ja, vi har den! Ja, yeah, tak! Okay. Hvad var det, vi sagde? Vi snakker. Jamen, det er bare, der har været skidt. Ja, vi har den. Ikke det. Hold ned, hold ned! Ej, what? What? Nej, vi vandt. 2-2. Ja! Hvad? Se! Vi kan det her. Det der comeback, der vi snakkede om. Men selvom vi har det lidt let nu, så begynder det at blive lige lidt sværere nu. Så lad os se, hvordan det går. Jamen, det går meget godt. Vi skal nok vinde. Ja, nå, der lyder. What the hell? What? Nej, fordi du slinger op. Du slinger op og sidder. Du slinger op og sidder. Den får pigerne. Den får lige. 4-2 føring. Altså. Vi laver bare comeback igen. Godt. Bare lidt hurtig reminder her. Har I subscribet endnu? Okay, ja. Den havde vi først, den der. Den havde vi først, det vil jeg lige sige. Den havde vi først. Vi gør det pænest, men vi gjorde det først. Ja, vi vandt igen. Vi skal vinde det sidste. Det kan vi godt. Ej, hvad fanden laver du? Nå. Hvad? Nej, men det er ikke noget for armene, Emma. Det er noget for armene. Er det ikke til os, det der? Det må... Ja, det... Is. Ja, den her må vi jo nok give til hold Sylla. Ja, det tænker jeg nok. Ja, altså. Comebacket der her nu. Så de sidste to øvelser, vi har tilbage nu, det er de to sværeste øvelser. Og med hold Sylla her, vi skal vinde de sidste to, for jeg kan skulle have det iskoldt bad. Ja. Ja. Okay, ligger så vi. Og så slip 3, 2, 1, slip. Slip, op, hold. Vi havde den første. Det synes jeg, det er ikke fair. Hvordan er det der muligt? Det betyder altså, at hold Spejepølse har vundet. Men, ikke sådan, men for en god ordens skyld, så tager vi lige det sidste også. Åh nej. Det kan jo være, at det lige kan hjælpe på en lille smule kutter. Ja. Det endte med at blive en sejr til Hold Spejepølse her, med en sejr på 6-4. Så nu skal vi egentlig bare gøre os klar til at blive våde og kolde. Det var mega fedt at vinde, og vi havde jo også regnet med det. Så vi glæder os bare til at hælde en kold spand vand ud over dem. Hvordan føles det at tabe? Det er træls som altid, men... Vi vandt den sidste. Vi vandt den sidste yoga-position, og det var den sværeste. Så det er det, der tæller. Vi var bedst, egentlig. De vandt bare de lette. Det er sådan, vi tager. Ja.
jo bedst, men de vandt. Godt, jeg har været i min pool i dag, og det var også koldt. Nå, drenge, glæder jeg til at få det her ud over jer. Det ved jeg ikke helt, men hvordan har I tænkt jer at få det op over os? Ja, det kunne jo være, at vi lige skulle hente en stol. Nå ja, kunne du bare lige selv bære den, ikke også? Den er mega tung. Ja, dreng, det kan godt være, at I lige skal sætte jer ned. Ja, selvfølgelig, Ida. I skal sidde sammen. Jeg tager den herovre. Dips. Vi tabte altså den her konkurrence her, så nu skal vi have isvand ud over os. Åh, oh, det er koldt. Åh, oh, oh, det er koldt. Det er koldt, mand. Det er bare ved med at løbe, mand. Ej, det kan jeg ikke. Jeg skal til træning her bagefter. Det kan jeg jo ikke. Det går jo ikke. Nej, tak. Jeg skal ikke mere. Det var mega sjovt. Vi var altså de totale tabere af den her udfordring. Vi fik en den her hele spand vand herude over os. Det var mega sjovt. Husk at like og subscribe, og så ses vi bare i næste video. Hej hej.